I stay number 7 and 8 last month. 7 and 8? Yes, last month. Today. Vi er stadig unge, vi lader fri her. Snart ikke så i 3 dage, men jeg ved ikke hvad det ligner. Og jeg skal videre, men hun spørger om jeg vil blive her. Imens min telefon biber. Spiller dum, men jeg smart, kan ikke fool mig. Jeg er ikke travlt, så vi kigger ikke på uger. Så er vi kommet til Chiang Mai. Men vi skal faktisk allerede videre til Pai nu. Men vi kan lige give sådan en lille recap af, hvad vi har lavet på Koh Samui. For jeg føler ikke, vi har filmet specielt meget. Men sådan, vi har bare festet, solet og sovet. Det er vitterligt det, vi har været nu. Og så gik... Når vi har fået vores nye... Eller, de er ikke så nye længere, men vi mødte vores venner fra UK. Som I har set i den her vlog, mødte vi jo igen helt random. På Koh Samui mødte vi Phuket første gang. Og jeg kan slet ikke tænke en klar tanke. For min egen, du ved vi laver København om til Hawaii. Laver penge til det regn og bruger dem alle sammen og tryk rewind. Du ved vi er langt ud om natten til de vågner. Me and Joe har udfyldt hele Hello Kitty-bogen næsten. Ej, du ser brun ud. Vi ser så døde ud. Der er ikke noget galt med mit ansigt. Jeg tror, den der hvide baggrund. Også mine øjne på se. Mit hår er altså virkelig skiftet farve på Koh Samui. Jeg er så træt. Vi har købt lidt snacks på 7, og så spiser vi aftensmad her på hostel. Og så tror jeg bare, at vi går tidligt i seng, så vi er friske til i morgen. Vi har fået morgenmad Og nu skal vi ned og se noget bambusbrug. på vores fucking sprøde scooter her. Barbie-scooter. Den er fucking varm. Den lige. Nu vil vi lige høre den spænde. Stress er, at vi går på sådan en bro. Jeg har lige været oppe og se tempel. Joe kan ikke gå derind, fordi hun ikke har nok tøj på. Så. Den er virkelig lang, den her bro. Så den er virkelig lang, den her bro. Papirsilhuetter er den fineste slags. Her er et af min far og min mor, de som gav mig til denne jord. Kærlighed, kys og en duft af jasmin. Altid solen skinner sydest af min. Livet er langt, lykken er kort. Særlig er den, der tør give det bort. Nu er Joe og jeg taget op for at se solnedgangen. For at se, hvor farligt det er. Hvad? Pai Canyon. Det er virkelig smukt faktisk. Jeg synes virkelig, det er pænt. Men der er meget skyde, så jeg tror ikke, vi ser et solnedgang. Nåede det meget? Overhovedet ikke. Nå, men ja, godmorgen, Lokken. Jeg skal til yoga i dag klokken 18. Det er
kvart over 9, tror jeg. Jeg har faktisk så elendigt. Jeg så så dårligt. Der var så meget larm inde på vores værelse, og der var også så koldt i nat. Så jeg er fucking stivfrossen nu. Ja. Jeg føler mig helt groggy. Men nu skal jeg til yoga. Jeg er 9:30. Og det bliver så lækkert. Det koster 250 bed. Det er cirka 45 kroner. Det er ikke kæmpe dyr. Cirka 45 kroner. Og så sidder jeg lige her og venter. Det er lidt overskud i dag. Så ja. Det er også kun 22 grader, eller hvad må jeg sige. Sød lille shop, det her. Og så træt. Ja, vi har været lidt dårlige til at vlogge her på det sidste. Jeg ved ikke, der er bare gået værter i den, tror jeg. Så har jeg bare haft det fucking sjovt. Og nu er vi bare helt basket, fordi vi har været så sociale på Koh-Samui og Koh Tao. Så jeg er helt smadret af det. Hej vlog, Stats har vi fået morgenmad, og nu er vi på vej til en... dog. Nu er vi på vej til en statue, der hedder White Buddha. Livet er langt, lykken er kort. Salig er dem, der tør give det bort. Her i vloggen, så har vi fået den her nederdel på. Hvorfor er det bare sådan et toilettrafik? Jeg må lige vise jer en OOTD. Outfit of the day, all pink. Godmorgen. I dag går turen til Chiang Mai. Vi sidder lige og får 7 morgenmad. I går der spillede vi egentlig bare kort og var med i en beerpong-turnering og var sammen med nogle danske drenge, som var ret søde. Dem kunne vi godt lide. De var fra Skive af, så det er ude fra landet af. Ja, så nu skal jeg... Nu venter vi bare på bussen, vi skal vente her i en halv time. Så var der fandme plads. Vi skal have massage nu. Jeg skal have head, back and shoulder, og Joe skal have foot. Så skal vi have frokost. Lækkert, og vi har fået sodavand på glas, som er det bedste. Og hvordan var din massage, Joe? Det var godt. Ja. Det var bare. Nej. See right now, I need you, I'll meet you somewhere now. You up now, I see you, I get you. Take care now, slow down, be cool, I miss you. Come here now. Og har Joe og jeg sovet lidt, og jeg har lagt vloggen ud og redigeret en ny vlog, eller jeg er i gang med den. Og nu skal vi på night market. Jeg skal altså lige til besøge Ja. så min mave kan equalize. Ja. Wish you were right here. Oh, it's hard to leave you when I get you everywhere. All this time I'm thinking we could never be a pair. Oh no, I don't need you, but I miss you. Come here. And oh, it's hard to see you, but I wish you were right here. Oh, it's hard to leave you when I get you everywhere. All this time I'm thinking I'm strong enough to sink it. Oh no, I don't need you, but I miss you. Come here. He loves me now, he loves me. He holds me tight, then lets me go. He loves me now, he loves me. He holds me tight, then lets me go. Soon as you leave me, we always lose connection. It's getting messy.
vi været på en nattestroll til 7-Eleven, den lokale. Og vi er på vej ned igennem en sketchy gyde, fordi vores hostel ligger igennem lidt længere nede. Hvilket jeg ikke rigtig forstår. Morgenmadstid. Breakfast bagel. Hvad hedder det her? Banan og peanut butter. Klokken, nu har vi fået morgenmad. Og nu er vi på vej tilbage til hotellet, fordi vi skal til sådan noget Elephant Sanctuary i dag. I dag. I status. Ej, ikke i dag. Fra 2 til 7. Ja. Hej vloggen, så vi kommer ud til det her Elephant Sanctuary, som Emilia har. Så snakker han med. Emilia, vores veninde fra UK, har anbefalet os det, fordi hun er zookeeper, og herude skulle elefanterne have det godt. Og det er også der er sådan en organisation i Asien, som laver en opgørelse over gode sanctuaries, og den her kunne være en af de bedste i Thailand. Så vi har det ikke dårligt ved at komme her. Nej, man kan ikke ride på en faktisk. Nej, det er turister. Det er varmt. Virkelig varmt. Og jeg har været til lægen og fået et stik i numsen. På ballen. Den er lidt øm. De er lidt der. Hvor er de smukke. Jeg elsker bare elefanter. Fedt check. Jeg har fundet fucking seje gummistøvler. Mine. Mine er ikke lige så seje. Jeg har min trøje, den er fra... Okay, først har vi min sko, den har jeg købt i Bauhaus til 27 kroner. Så har jeg min nyeste H&M-udgave af den her sagging-buks med godt i skridtet her. Og så har jeg min nye Chanel-trøje på. Trøje er fra Gucci. Bukserne er fra Magasin. Og skoene, de er fra Nike. Hey YT. Nu skal vi fodre. Det er Sandy. Everyone, come this way, I'll show you. Are you Sandy's owner or like keeper? Keeper. Keeper. Oh, I'll nice. show you. Everyone, come this way together, I'll show you. How to feed Sandy properly, huh? He's excited. We hold the food like this, huh? Hold the food. Joe, den anden side, altså kan man ikke se det. Det lyder som Minecraft. Sandy eat sugar cane, sounds like yummy. Nu har vi for mange i munden. Forstår du det? Nej, hvor står du? Stadig så er vi lige at fodre Sandy, som er lidt aggressiv, og derfor går alene ind i et bur. Han skal lige vende sig til at være sammen med de andre. Nej, Sandy han... Okay. Og mor fotografere. Banana. Banana, I love banana. Should I peel it? Åh, bananer. Good boy, Sandy. Ikke klap, så bliver den bange. Nå ja. Ej, jeg vil have en elefant. Hvor så du så ligeglad ud, Joe? Den har jo været syg. Det er derfor, den er her. Endte mig. Det her det er sådan, de drikker vand. Det ligner vi det lidt, hun drikker et sugerør. Oh, no more water. She's a runner, she's a track star. She can run away when it gets hard. Wow, so pretty, right? Aww. Okay, no. Video. I just get the video. Close. You can touch. Wow.
That's okay, that's okay. 7, we're stuck. 7. That's fine, that's fine. Oh, so unfair. You're between. You're stuck. Yes. 7, we're stuck. No. Wow. So pretty. Skål i den her. Ej, de er så søde. Se hvor sejt det sidder, når de kommer op. Wow. And when we go wash, Joe skal spade dem nu. Hej vloggen, nu sidder skal vi have aftensmad herude på Elephant Sanctuary. Og elefanterne er lige derovre. Du kan se. Look at the elephants. I can... Wow, kabunka. Shut up, Joe. Hej vloggen, så er vi kommet til Grand Canyon, som I kan se, i Thailand, ikke i USA. Og det er en stor waterpark, og den er enorm. Ja. Den er virkelig stor. Man kan også ligge og tane derovre. Hvor? De der hvide derovre. Nå. Jeg skal jite ned af den der rutsjebane derovre på et tidspunkt. Jeg vil gerne hoppe på trampolin derovre. Den der vandkanon er sindssyg. Ja. Der er også en zipline. Hey, vloggen, Johan hun ragebaiter lige, eller hvad fuck det hedder. 7-Eleven-folket. Vi har været i badeland nu, og vi er virkelig trætte og udmattet. Så har vi spist frokost i tacobad og købt snacks til vores togtur. Skal vi lige lave sådan en lille haul måske, hvad vi har fået? Jeg kan lave en lille haul så. Jeg har købt en vand. Så har jeg købt en deo, fordi jeg er gået tør for deo. Så har jeg købt nogle cookies. Så har jeg købt sure vingummibamser. Så har jeg købt æbler. Så har jeg købt en bananmuffin. Så har jeg købt noget body lotion. I needed that. Og så har jeg købt ansigtsmaske. Jeg tror faktisk, jeg har købt 2 ansigtsmasker til turen. Eller cremer. Det er min yndlings, jeg skal stokke op, inden jeg rejser. Så ja. Og der er virkelig varmt her i Chiang Mai. Det er nok det varmeste sted, vi har været, føler jeg. 31 grader. Ja. Det er sindssygt. Joe, hun er i 7 for at købe toast, og jeg har købt fried rice to go. 6 p.m. Og Please get on the train in platform number 4. Thank you. Sæde 11 og 9. Og 9. Status er, at vi har byttet med dem der, så vi kan sidde ved siden af hinanden, og de kan sidde ved siden af hinanden. Men vi sover stadig oppe, fordi de vil gerne sove nederst. Bip, bip. Min hoodie ligger dernede i min taske, så det er lidt øv. Der er virkelig koldt herinde. Det er godt, jeg har taget en langærmet på. Men når jeg skal sove, skal jeg have min hoodie. For ellers kommer jeg ikke til at kunne sove. Nu får vi redt vores senge. Dejligt.
Og der er ægte tæpper og sådan noget. Og pude. Der har jeg fået min plads, og det her tæppe er virkelig dejligt varmt. Jeg fik ikke lige min hoodie. Joes seng er ved at blive beredt. Og de kvinder, der er under os, er så søde. De lod Joe sidde på i deres plads. Hey, klokken. Status er, at Joe sover, kan jeg høre. Fordi der er en, der snorker. Men jeg kan ikke sove. Klokken er... Klokken er 11. Jeg kan ikke sove. Men det ligger virkelig godt. Jeg tror bare, det er lidt overtrådt. Jeg sov lige en times tid, og nu kan jeg ikke sove. Ja, jeg har brug for at børste tænder. Kender I det? Nogle gange har man bare brug for det. Jeg har taget min nye ørering i. Jeg ved ikke lige helt, om jeg kan lide dem eller ikke. Der er ikke så meget net, så jeg kan ikke se noget. Det er fucking irriterende. En god ting, det er at downloade noget. Det glemmer jeg altid, så jeg ender altid med at høre musik. Men det bliver meget sådan noget, jeg tænker over livet, når jeg bare ligger her og hører musik. Så jeg har brug for at se lidt film, men det kan jeg ikke. Fordi at internet det går og slukker hele tiden. Så man ser ikke så meget, men den loader egentlig bare. Jeg kan prøve at se, om jeg kan filme Joe. Joe ligger derinde. Og sover. Jeg er lidt sulten. Jeg har snacks, men jeg er ikke sådan... snacksulten. Jeg er mere sådan madsulten. Her for tiden er jeg virkelig sulten. Jeg tror bare, jeg spiser lidt for meget, så min mavesæk den er udvidet sig. Jeg glæder mig til Bangkok. Så har damerne sgu fået værelse. Kæmpe spejl. Først på måneden er broke igen. Jeg har penge på min lomme, men der er hul i den. Kører showet i Copenhagen. Tag med dørmanden, please lukke ind. Kan ikke huske sidst, jeg havde en weekend sofa. Ude og live la vida loca. Søndag, mandag, tirsdag, onsdag. Men vi er stadig på, ja. Så der er altid party. Og der er så mange steder at gå. Og det er det, der er farligt. Kom mig rundt i CBH. Og det stopper aldrig. Vi er kommet ind i en bageri, og der dufter af Danmark. Prøv at se Jojo. Men ikke noget som hjem. Bare kig på mig, se hvor det har fået mig hen. Bo til leje for flået dine penge. Det er stadigvæk her, jeg ved, jeg kun vil hænge. Nu er vi i en af de store shoppingcenter, der hedder Aksam. Ja. Og vi skal få anbefalet en lokal. Så jeg har fået en lokal. Nej. Men vi skal først høre, hvor meget det koster at sætte en pakke hjem, før vi shopper. Så får vi meget. Så vloggen har vi skulle købe papkasser, så vi kan finde post hjem. Og det er ikke specielt dyrt, det koster noget 600 kroner. Ja. Altså 5 kilo hjem til Danmark. Og vi har fået en ny ven, der hedder Tim. Vi Nej, det var Dim Hom, et eller andet. Nej. Og han er så nuttet. Ja, han var mega effektiv. Han var bare klar til at sende pakken. Han var bare sådan, med nu det samme, da jeg kom, tror jeg. Yep. Han var sådan, things with you. Og vi var sådan, nej, vi skal Men nu lige har vi hjem. købt en papkasse for 37 watt. Så var ingenting. Så var 12 kroner, tror jeg. Ingen gang. 37 watt og 8 kroner. Nu skal vi hjem og pakke. Hey vloggen, så har vi fået massage og det hele og hovedvask. Og shoppet amok. Og vi har købt aftensmad, og nu skal vi op på vores hotelværelse. Vi har ikke sovet på et hotelværelse i en måned snart, så det bliver rart ikke at have nogle roomies, der går nøgen rundt. Ja. Og så At jeg kan smøre creme på, og så bare stå og vente på det tørre. Ja.
Ej, det bliver dejligt. Hey vlog. Nu skal vi ud og spise morgenmad på. Outfit of the day. Ja. Jeg har min Newcastle trøje på. Wow. Min Sarah-shorts og min Havaianas. Så er det din tur til at vise, hvad du får. Jeg har mine Sarah shorts på, min Havaianas og min Newcastle shirt. Vi skal nå at spise på en dansk café nu. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg filmer på min telefon, når jeg har kameraet i min taske. Okay, lol. Så har vi fået lokale sko på og et lokalt hus. Okay. Så vloggen, så er vi klar til massage. Jeg har fået det helt dyre outfit på. Så skal vi på kanalrundfart. Og Joe, hun blev bare sat på pladsen. Shit. Ja. Så er vi på kanalrundfart. Og vi sagde, at vi godt vil dele... Der er Joe, din mobil. Og vi sagde, at vi godt ville dele båd med andre. Og så sagde de, okay. Og vi har bare fået en privat båd nu. Ja. Og jeg føler, vi synker lige om lidt. Ja, det føler også lidt. สวัสดีครับคนเลวมาแล้วครับคนเลวมาพัทยาแก้เหงาผมขอลาแก้ผ้าผมขอทีได้เปล่าขอทีได้เปล่าขอทีได้เปล่าขอทีได้เปล่าผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมมเลี้ยงปลาชื่อบอมแปมเลี้ยงไก่ชื่อสแตมเลี้ยงนกชื่อแบมแบมไม่เฟรนfrom New Jerseyไม่เฟรนไปกับผมทุกที่ไม่เฟรนน่ะชื่อมิกซี่ไม่เฟรนชอบไปปาร์ตี้ Det her er den hurtigste tuk-tuk, vi har været med. Det går bare stærkt. This is the fastest tuk-tuk I've been with. So good. Yes. So fast. So good. We are leaving in 2 days. Yeah, we're going to Vietnam. Huh? Friday. Yeah. Så er vi på vej til State Tower. 150. What? There was State Tower. Yeah, the hotel. We have ticket. Vi skal op og tage de der hangover-billeder, og så skal vi også til solnedgangen. Det er vlog. Stats er, vi kommer herhen for at tage de her billeder. Kan vi spørge, om vi må tage billedet først, inden vi drikker vores drink? Bare vi har betalt, fordi at så kan vi indzone derned. Ja, og vi vil gerne se solnedgangen. Den er jo på den anden Vi side. sluger bare. Spørger, om vi må tage drinken med ellers. Ja. Så Det Stats er et rigtig irriterende hotel, det her. Jeg vil også slå dem alle sammen ihjel. også mig, og vi skulle købe sko. Prøv at filme med vores fødder. Hvad er det her? Prøv at se dem, hvor grimme de er. Jeg har aldrig set noget. Thank you. Thank you. Thank you. Kapunka. Han tror, vi er seje. Og de er bare... Så skal En man drink koster 1.400 baht, og man skal købe en drink. Det er danske priser. Men det har heller ikke kostet noget at komme herop. Ja, det er rigtigt nok. Og men vi skulle betale for, vi må ikke have klipklapper på. Hvilket jeg ikke forstår, for jeg så en pige med sandaler derinde. Ja. Hvad så, hvis jeg havde Hermes sandaler på? Ville det så være Det er bare okay? sådan, this is special edition. Hvorfor har jeg ikke vidst, at byen var så enorm? Nej, heller ikke mig. Nå, men vi har fået vores drinks. Det ser da cool. Ja. Og vi skal spørge en af dem der, om de vil være med i vores billede. Og den anden skal tage det. Og det er en virkelig elendig drink. Ja, men det er en virkelig, virkelig, virkelig smuk udsigt. Ja. Nu filmer jeg lige vores tjener om bagved dig. Lad som om jeg filmer dig. Ham der vil gerne være med i vores hangover-billede. Skål! Det er nogle gode nødder med sukker på. Og chili.
Er du sikker på, at det er den her ting, hvis det er på den anden side? For jeg så også, der var noget andet. I'm recording now. Just... Hej vloggen! Så er vi kommet helt op på toppen, men det er den forkerte Skype. Det er den forkerte bar, vi har været på. Ja. Thank you. Yes. Thank you. YouTube. Jeg forstår det bare ikke. Prøv at spørge ham. Oh, thank you. Thank you. Så, Joe? Så er vi endelig kommet til The Famous Steps her. Hvorfor må hun have de der sko på? Så kan jeg mærke, men det var flip-flops. Men hende der har også flip-flop på. Ja, men det ja. Det var godt, mens det varede. Nu skal vi til ping-pong show. Vi har lige snakket telefon med nogle af vores venner i en times tid. Og nu er vi på vej til ping-pong show. Det er ulovligt. Eneste ping-pong show, guys. Jeg håber ikke, vi er de eneste, og det er vi sikkert, fordi det er virkelig tidligt. Der sidder bare 2 tøser og ser på en nu skal du ikke dame. så meget. Ja, nu må jeg ikke finde. Okay, jeg opdaterer efter. Så kommer vi afsted til en handler til det. Nu skal vi køre os. Spændende. Jeg tror godt, vi har hørt på vores elskede Mark derhjemme på den her. Så har vi været til ping-pong show. Ja, det var noget på opleveren. Det var ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Det var lidt sådan... Ikke kedeligt, men de gav ikke gas. Eller synd for dem. Ja, og synd for dem. Han fræser. I vloggen. Det er næste morgen, og vi har været nede og spise morgenmad, og nu er vi på vej ned for at aflevere vores pakker hjem. Og hvad er din mening om ping-pong-showet i går? Ja, præcis. Ja. Folk ved godt, hvad det bliver. Det var fucking lidt seriøst. Det var så dårligt. Det var virkelig skuffende. Og så sådan, jeg troede, jeg skulle se alt muligt Altså, Mark har crazy. virkelig fået det til at lyde som om det Ja, var virkelig vildt. Mark, vi er sure. Og så synes jeg bare, det var vildt synd for de kvinder, der var der. Det synes jeg også. Men alligevel så blev jeg ved med at blive siddende der, for det var sådan, hvad synes der sker noget spændende nu? Det gjorde der bare ikke. Og hende der skulle skyde dartpil, det kunne hun bare ikke finde ud af. Hun brugte sådan 30 forsøg på det. Altså sådan, og de var så drunk, de der kvinder, så det var så synd for dem. Man kunne bare se, at de var på stoffer. Ja, så. Vi kan ikke recommend det. Ej, det var med at bruge jeres penge. Nej, jeg bruger jeres penge på det lort. Ja, nu er vi på vej til sådan en pakke. Det er, at jeg har fået lavet negle, og jeg har fået waxet. Joe har fået waxet. Hun var bare færdig før mig, fordi jeg lige skulle have lavet negle. Så nu går jeg alene og lige prøver at gå til hotellet og se, om hun er der, for hun svarer ikke. Så ja. Det er status. Jeg ved ikke lige, altid når jeg får lavet negle, så er jeg utilfreds. Og så kan jeg lide dem senere, men jeg føler sådan, at dem her vil jeg ikke kunne lide senere. Jeg ved ikke. Nu svarer Joe. Jeg vil lige filme til jer, hvordan folk parkerer i Thailand. Det er fucking spøjst. Sådan, de stiller bare bilerne midt på vejen. Sådan, det gad jeg godt bare kunne i Danmark. Bare lige sådan, hvis jeg føler for det, så bare lige parkere midt på vejen. Ja, nu går jeg lige og kigger rundt. Sådan her de lokale ord, tror jeg. Så er der feast-tid, mig og Joe har. Fuck, købt så meget mad til vores sidste dag i Thailand. Og nu skal vi op og feast og se en film og hygge. Så er der feast. Hvad? Og film. Jeg har købt lidt cola, vand, snacks til senere, nogle dumplings, nogle kiks, noget majs, noget matcha curry, noget fried rice, noget crispy chicken fried rice ting. Chips. Jeg fik en gratis chips. Joe? Jeg har købt en chai, selvfølgelig, til sidste aften. En cola, en onigiri, tangsalat. De har, mallows hedder det, fordi der er chokolade i. De her chips, som er virkelig gode, det er mine yndlingschips, men det er med en smag. Gode chips også. Så har jeg købt nogle fried rice, eller det Korean style fried rice med chicken. De havde ikke en mere af dem her. Og så har jeg købt 2 af dem her, for de smager fucking godt. Der er ost i. Så har jeg købt dem her. Dem har jeg allerede spist. De smager fucking godt. Det er kylling med tang. Så har jeg købt krabbe, for det er bare min yndlingsting. Og så har jeg købt dumplings.
Wow, og en toast. Hold da op. Nu skal vi fise og se film. Hej vloggen. New day. Nu dag. Og nu går turen til Vietnam. Så ja. Sgu da for sjovt. Nå ja. Okay, det sidste dag i Thailand i dag, jo vloggen. Se hvor tæt på vi var. Look how close we were. Altså det er de der træer der. Det er fordi, det er en special promo. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det heller ikke, fordi nogen... Køb noget specielt for. Men det gjorde jeg jo også i går. Og så har vi... Vi har etterne her. Ja, i 2 bord. Hvis man ikke kan bruge de der på én gang, altså sådan etterne. Hvad? Så donerer vi dem til en lille barn. Ja. Eller til det der... Også det der sådan barnet, eller hvad fuck det er, inde i sættet. Nå, ja. Det var, hvor vi startede med at sætte. Ja, det er rigtigt. Så har vi det i en skoldebog, som vi skal starte på bare lige. Ja. Vi sidder på en lille hyggelig café. Ja. De står også og grinder dem der. Så har vi fået mad. Stage er, at vi er taget ind for at se sådan et tempel, men vi har ikke tøj på til det. Så vi går bare lige rundt om. Og der er seriøst, jeg sveder som en gris. Hvis grise sveder, det ved jeg ikke. Siger man ikke det? Jeg ved ikke. Ja, og jeg har taget briller på i dag, og de glider, fordi jeg sidder så meget. Dø. Det er så varmt i dag. Men prøv at se, hvor smukt det er. Det ser så pænt derinde. Kjøvgård der. Ja. Hold da op. Vi sidder nu i en tugi-tugi, som vi har givet en tugi-tugi stressbat for det der sindssygt ud til mig. Hvis du taber de der penge, så griner jeg. Og jeg er kampsveder lige nu. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror, jeg er gået i overgangsalderen hernede i Thailand. Fordi i Vietnam, der havde jeg det bare perfekt. I Vietnam, det er ikke engang. Nej, ikke i Vietnam, jeg mener Malaysia. Jeg håber, jeg får det perfekt i Vietnam. Der manifesterer det. Så er vi på vej til Vietnam. Jeg har købt en bao, jeg har købt ananas, jeg har købt lidt snacks. Jeg håber, vi får mad på flyet, fordi jeg er ved at blive lidt sulten. Så ja, skål. Så sidder vi på flyet. Og vi sidder bag os, så vi dør sidst. Og der lugter. Ja, med alle prutterne.